Jeg er alle sammen. Velkommen til Krav til FIFA, og velkommen til endnu flere Division Rivals Rewards på kanalen. Tredje udtræk, vi kører med det. Denne gang kommer videoen først op fredag. Normalt har jeg gjort det om torsdagen, når Rivals, eller hvad hedder, når Rewards faktisk udkommer. Det er simpelthen fordi, jeg vil slå den her video sammen med, som I kan se i titlen, hvad hedder det, Foot Champions Elite 3 Rewards, som jeg har fået lov af den gode Merns. Han fik altså Elite 3 og har givet mig lov til at åbne rewardsen her på kanalen sammen med ham. Så det kommer efter Division Rivals Rewards, og fordi at Foot Champions Rewards først udkommer sent i aften, ja, så kan den her video ikke nå at komme ud torsdag, så derfor kommer den først ud fredag i stedet for. Men det vi kan nu, inden vi overhovedet kommer ind til dem, det er altså at gå i gang med de her Division Rivals Rewards her, så vi går også ind og kigger på det. Jeg fik rang 3 i det, jeg lå faktisk til rang 2, faktisk jeg var rigtig, rigtig tæt på rang 1 på et tidspunkt, men sorry, hvad hedder det, jeg havde simpelthen ikke tid nok til at spille. Jeg spillede hverken i går eller i forgårs at all, så derfor nåede jeg altså rykke helt ned til rang 3, og det er også helt okay. Altså, man kunne ikke forvente mere, når jeg sådan set ikke rigtig spiller. Det vi gør, det er, at vi tager den, som vi altid plejer. 65 Foot Champions Points, 2 megapakker og 2 premium guldpakker, som ikke kan åbnes, eller som ikke kan åbnes. Så det bliver ret nederen at få nogle packs, man ikke kan åbne, som ikke kan handles. Så ja, vi får altså rewardsen her, rang 3, kan I se. Boom. Og vi skal altså lige hurtigt ind, som vi altid gør. Lige hurtigt at kigge på mit hold, jeg har brugt, fordi jeg ved, der er folk, der er interesseret. For jer, der har set mig på kanalen, I ved, jeg har pakket Sané. Det er ikke Sané. Sané, der. Og, hvad hedder det, Dembélé på højre ving. De to pakkede jeg i min, hvad hedder det, lille Better Champions League packs, pack opening her for nogle dage siden. Og det er altså derfor, jeg har bygget mit hold omkring det. Vi kan se, jeg har altså 4-3-3-4. Det er også den formation, jeg kører in-game. Vi har Buffon, Kimpembe på mål. Så kører vi med Lala herude. Faktisk virkelig, virkelig decent kort. Nok den bedste franske højbak, du kan finde. Han er også rigtig, rigtig billig. Så kører vi altså med Robertson på venstrebak, også i Champions League versionen. Vi har Fernandinho, Kondogbia på midten, Inaco Williams offensiv midt, sindssygt kort skal jeg lige så sige, og så har Rodrigo på toppen med selvfølgelig Sané og Dembélé ude på hver sin kant. Holdet virkede fantastisk, spillede rigtig, rigtig godt med det. Jeg spillede også nogle få kampe med mit fitnesshold, det viser jeg også bare lige lynhurtigt, og det er altså det her 4-3-3-4, også den formation, der kører i den game her. Kun spillet 3 kampe med det. Fermann på mål, forsvaret består af Wendell, Tar, Juan Jesus og Florenzi. Midtbanen af Nsonsi, Tolisso og Gomez på en offensiv midtbane. Og så har vi altså Gnabry, Martinez og Balde, Keita op på toppen. Fint hold, stille og roligt, ikke så meget der. Altså selvfølgelig er det jo ikke lige så godt som det her. Så ja, det er derfor, det bare er et fitnesshold. Så jeg har sådan set holdt det ud, så jeg er interesseret i at se det. Og ja, vi skal sådan set bare hoppe ind i nogle pakker. Det vi gør igen, det er, jeg ville have gjort sidste uge, det er, at vi åbner 2 premium guldpakker. Åbner vi en megapakke. 2 premium guldpakker igen, og en megapakke igen. Bare lige, så vi lige får switchet det op en lille smule. Så vi går så ind til den første pack her. Come at EA. Let's see what you got. Det siger jeg hver eneste gang, jeg åbner en pack. Men det er virkelig, fordi jeg faktisk håber, vi får noget godt. Vi får faktisk et board. Okay, rimelig decent start. Målmanden. Ah, Pickford. Okay. Ja. Yeah. Faktisk et rimelig decent kort, den her. 88 spark. Hold da kæft. Der er altså en, der kan løse til bolden der. Jeg ved ikke helt. Er der sådan, hvad kan man egentlig få af gode spillere fra England? Sådan, hvad er det bedste? Du kan pakke, når der kommer et engelsk flag frem. Det vil Harry Kane, vil jeg gå ud fra. Så er der vel også sådan en som Dele Alli. Men er der virkelig sådan nogen, eller sådan virkelig gode højrated egentlig? Når jeg tænker over det, det er faktisk lige før, jeg ikke rigtig kan komme på nogen. Så ja, jeg ved ikke helt, det var ikke lige fra det bedste flag, man kan få der selvfølgelig. Men altså, Pickford, decent kort, det er jo slet ikke det. Faktisk nogle virkelig fede Milan, tror jeg det her. Så dem gemmer jeg bare lige for hy. Ja, det, så skal jeg ikke sende den andet. Sådan, vi gemmer dem bare lige for en god ordens skyld. Så er resten ned til Kviksal. Og popper videre til næste pack. Hvad bliver det til i den her omgang? Endnu et board måske? Okay, bliver faktisk et board. Spanien, dem har vi fået rigtig mange af, og det bliver også bare Asenio. Ja. Så jeg har lært at lade være med at blive hype, når man får det spanske flag på boardsene. Fordi det er bare shit. Altså det er bare skrald, det du får. Okay, det er faktisk virkelig decent. Han er altid en god venstreback, han ligger i klubben, men det er bare sådan lidt. Ja, selvfølgelig kan du godt få nogle gode spillere fra Spanien, men sådan rigtig mange af dem, der er sådan nogle som Asenio og alle de her sådan lavt rated spanske spillere, der egentlig ikke i realiteten går for sindssygt meget, altså. Så det er lidt en skam, men altså, oh well, vi får da en gratis pack. En kontaktpakke. Yes. 1000 mønter. Ikke så dårligt igen. Toulouse's, logo. Det er godt nok blevet ændret meget. Okay. Ellers, nej, ikke noget specielt, så vi hopper videre til næste pack. Så der er altså nu, vi switcher op en lille smule, går til en mega pakke i stedet for en 35k pack. Altså en masse kort i den her, og en masse sjældne samtidig også, så det skulle være rigtig uheldigt, hvis vi ikke får noget godt. Får et board til at starte med, svensk angriber, Ibrahimovic. Okay, ej hvor fedt. Ikke dårligt. Ibrahimovic lige frem, hold da kæft, okay. Sådan
Jeg tænker også, kan det overhovedet være andre svenske spillere, når man får boards? Ja, okay. Altså, hans kort er 5 stjerner skills. Decent. Altså, han er jo ikke ligefrem den hurtigste. Wow, I har godt nok fucket ham op. Ja, altså, så... Okay, fair nok, han er ikke mega højt rated som sådan, men altså... Altså, det er jo Ibra. Altså, man kan ikke lade være med at være fan eller. Ellers, ja... Ja, Shirley har han egentlig fået 4 stjerner skills? Nej, han stadigvæk ikke. Jo. Nå. Ja, okay, resten af pakken... Måske ligger der noget, det kan være, der ligger noget i mine dubletter, som jeg ikke lige har spottet. Lad os gå over og kigge. Der lå Mandy igen, men du kan få lov til at blive kviksholdt, så. I'm sorry, man. Okay, ja, ellers. Altså, Ibrahimovic, det er sgu egentlig ret, det er sgu ret sjovt. Okay, lad os hoppe videre. 3 ud af 3 boards indtil videre. Det er faktisk virkelig, virkelig sindssygt. Altså, selvfølgelig, lige snart man nævner det, så stopper den. Så rip den steam. 2 gange i anker. Okay, ja. Og fucking take that. Hollands tror jeg er virkelig federe, så den kunne jeg godt finde på at gemme. Bare have dem liggende, fordi de er vold nice at kigge på. Har altså den sidste premium guldpakke her. Skal det lige være en sidste god ting? Jeg kunne se. Det var da, ja, det der inform, det der. Ja, okay. Ikke dårligt. Tyskland. Venstre back. Det blev ikke så godt. Hyvedes. Hyvedes. Det var en, okay, jeg kom til at skippe en walkout. Det var en walkout inform. Woohoo. Fantastisk. Wow. Ja, okay. Okay, jeg kunne godt lægge mærke til, fordi jeg har spurgt jer før, hvordan man kan se, om det er en inform eller om det er en walkout og sådan noget. Der kunne jeg se det, fordi den der ring nedunder var faktisk sort, inden selve spilleren kom ned. Okay, hvor smart. Hyvedes, han går ikke for en skid, fordi for det første, dårlig liga. Venstre bak med utrolig dårlig pace. Men en walkout inform. I'll fucking take it, altså. Ellers ikke rigtig noget specielt i klubben. At all, faktisk. Sådan overhovedet ikke. Okay, nej. Well, det var sgu da ret decent, altså. Next pack, 35 pack, er den sidste, vi har fået. 4 ud af 5 boards. Kan det blive til en board her? Det bliver til endnu et board her. Altså, come on. Polen, center back, fuck. Man ser Polen, og man tænker, Lewandowski. Og så ser man, at det bliver Glik. For fuck's sake. Det, altså, jeg må faktisk sige, at jeg er faktisk rimelig overrasket, fordi vi fik... Ja, det har så været 5 ud af 6 boards, og den ene af dem var en fucking walkout inform, altså. Come on! ellers i den pack, okay. Det er jo så ikke ligefrem det største ro, hurra for. Sådan, at all. Det vi kan gøre med dem her, det er, at vi kan sætte dem her i vores klub, og så kan vi sende ham her på transferlisten, så vi endelig skal sælge ham. Det samme kan vi gøre med ham her, så vi får da sådan lidt ud af det. Woohoo! Eller sådan noget. Sender det her ned til Kyxel, og ja. Yeah. Det var det for de packs. Positivt overrasket, faktisk. Så ja, det var så det for de packs. Det, der kommer til at ske nu, det er, jeg kommer til at gå ind på min account. Vi kommer til at skubbe nogle packs. Forhåbentlig er Mjernes med i selve videoen. Vi har ikke lige fået snakket om det endnu, om man skal være med sådan på cam. På, altså sådan over Discord, eller om jeg bare skal sidde og åbne packs om os selv. Det finder vi ud af. I hvert fald, det er det, der kommer til at ske nu. Yes, vi er altså tilbage, og vi har selveste Mjernes med et opkald. Altså alle sammen. Yes, vi kan se her. Food Champions Rewards. Mjernes, du blev altså Elite 3 med en fantastisk præstation og med en fantastisk clutch, har jeg hørt. Ja, 8-0 for at få eliten. Det er faktisk ret vildt. Det er rimelig godt. Elite 3, fuldført, let's go. Og vi får selvfølgelig 3 spillervalg, som selvfølgelig ikke handles. 1 Premium Teams Week pakke, kender vi alle sammen fra sidste år. 1 100k pack, 70k og 2000 Food Champions Qual Points, det vil sige basically, så man auto-qualifier. Ja, ja. Makes sense. Okay, så man vælger til starten. Vi lægger simpelthen ud med det her. Okay. Er du klar? Der er 5 valgmuligheder, ikke? Yep. Jeg vil have Mbappe, Lacazette, Immobile og Hulk. Det er de 4 spillere, jeg mest satser på. Er der ikke en til, der er en til god også, er der ikke? Icardi. Højt rated. Icardi. Det er rigtigt. Ja. True. Ja. Kom så. Okay. First one. Kom så. Det her, det ender ikke godt. Well, vi lægger godt ud. nej. Nå, men det, hvem vil du have, Mjernes? Bare tage højst rated, I guess. Højst rated, here it is. Ham har vi blevet fået en gang i den her video, det ved du selvfølgelig ikke, men jeg pakker ham i en Division Rivals Awards, så woohoo. Nej. Nå, men altså, Mjernes, det kan jo kun gå op herfra, right? Kom med den, jeg tror på den.
Så hvad skal jeg gøre? Oh my god. Altså, hvem? Paco? Tonelli? Tonelli er decent. Ja, Tonelli ser faktisk fint nok ud. Altså, ja, bare Tonelli. This is it. This is it. Kom med det. Okay, Ross Barkley. Barkley? Det er okay. Ej, okay. Var det lort. Ej, nej. Det var ikke lige så godt, men lige selvom man bare til klubben. Okay, Birds, nu, det her det gode kommer. Jeg kan mærke det. Er du klar? Hvad vil du have først? Bare på noget kompakken, vi slutter af med Timo Tobias, selvfølgelig. Okay, kom med det. Kom med det, yay. This is it. Robert, du ved bare, for fuck's sake. Well, der kan stadig ligge noget godt. Kom med det. Michael. Williams, okay. Williams er 6K, cirka. Og Williams Deason, skal jeg sende til transferlisten? Bare sende det hele til klub. Okay. Deal with it. Det well, er virkelig dårlig egentlig. Altså, der er mange... Der er mange... 76, 77, 77. Ja, for legit at sige, holy shit, hvor mange fik du, der var over 80? 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 styks, men stadigvæk, ja. Yeah, that's not so good. Okay, Merch. This time. This is it. Jeg kan mærke det. Er du klar? Altså, Kraus, det her... Det depender simpelthen, om du skal åbne min næste reward. Hey. Det kan jeg ikke gøre for. Kraus, jeg tror på det. Jeg tror på en walkout, ikke? Jeg tror på en walkout i de her infos. Let's do it! Kom nu. En gang info. King! Det er faktisk fint. Det er 60 kroner eller sådan noget. Oh, wow. Okay. Okay. Hvor det sørgeligt, han er 12. Hvor det sørgeligt. Ej, hvor det sørgeligt. Jeg fik Tonelli igen, hvorfor kan jeg få 76 rated informs? Hallo? Det ved jeg ikke. Er det ikke meningen, man kan det? Det kunne man da ikke sidste år. Det ved jeg ikke. Det kan være. Det kunne man altså ikke. Au. King. Ja, okay. Tonelli. Måske er offentlig. Skal vi se. LVK, hey! Og ham her, det er Discard! Yay! Lå, skal jeg sætte dem til klubben også, eller hvad? Ja, det gør det bare. Mit liv, mand. All around me are familiar faces, worn out. Jeg er legit sur. Jeg er legit pissed. Nej, Marius, ikke være sur. Vi er gode vibes. Gode vibes for noget til channel. Okay. Ellers så. Kun gode vibes. Det er jo okay, og nu har du 3 klasse informs. Kom af. Hey, du har faktisk 4. Du pakkede Forest i 100 på pakken også. Jeg var tredje, det var. Det er sgu da ret godt. Wow. Ej, ja, det er fint, ikke? Altså. Nå, det er fint, men nu er det. Det er fint. Det er better like next time, Merch. Jeg tror på, at du jeg tror på, at du får endnu en elite. Better like next time, Merch. Og jeg synes alle sammen i chatten, ikke chatten, kommentarfeltet, lige skal give en hånd til Merch. Og så samtidig holde 1 minut stilhed for hans shitpacks. One eternity later. Ja. I hvert fald... Er det her, vi slutter videoen af, Cross? Nå, ja. Yes, det er her, vi slutter. Nå, jamen, det var det for de packs. Både Division Rival Rewards for min egen, og Merns Food Champions Rewards. Og det værste helt er, at det er næsten lige før min Division Rivals Rewards var bedre end Merns'. Det tror jeg også, det var. Men i hvert fald, til jer, der er interesseret i at se mere med Merns, så streamer han... Jeg vil sige ofte på Twitch, men... Streamer den en gang imellem, Merns? Gør du ikke? Jeg streamer okay meget, du lægger bare ikke mærke til mig. Det er fordi, jeg sover, når du streamer i weekenderne. Ja, okay, det er rigtigt. Det kan vi godt blive. Men ja, jeg streamer nogle gange. Merns streamer ind på Twitch, og det er pis fedt at se med. Skal jeg sige, så folk kommer og går og klikker. Ej, det går derfra. Det var bare ondt.
What the fuck? I hvert fald, der er link til hans Twitch-kanal ned i beskrivelsen. Både jeg og ham vil sætte utrolig stor pris på, hvis I vil gå ind og smide follow og interview og kigge med en gang, hvis han streamer. Hvis I nu ikke vidste, hvem han var i forvejen. Men det gør I selvfølgelig, fordi Merns han er the shit. Right, Merns? Det er rigtigt, Cross. Så yes, udover det, så er det sikkert at sige en tusind tak, fordi alle sammen alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide det like på videoen. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.